Rundt omkring i Aarhus flyder det med forladte cykler, som står og optager plads i byens cykelstativer og forurener bybilledet. Aarhus Kommune indsamler årligt mere end 1000 cykler, hvoraf de fleste, efter en ressourcekrævende proces, ender i forbrændingen. De mange cykler er dermed til stor irritation for kommunen og byens borgere. Hej, vi er 5 oplevelsesøkonomistuderende fra Aarhus Universitet, og vi er bare dødtrætte af det her ressourcespild. Hvis vi skal have de aarhusianske borgere til at cykle mere, så bliver vi simpelthen nødt til at gøre det lettere for dem at komme af med deres hjernelist. Hvorfor ser borgerne passivt til, mens kommunen rydder op efter os og leger mor? Det må kunne gøres anderledes, og det er derfor, at vi startede Cyklus. I Cyklus ønsker vi at få byens borgere til aktivt at tage et valg. I stedet for at dumpe de skrotklare cykler i byens stativer, kan borgerne donere deres cykler til os. I samarbejde med Produktionshøjskolen EO omdanner vi de skrotklare cykler til nye cykelstativer, hvormed vi giver materialerne nyt liv og skaber nye parkeringsmuligheder i byen. Men hvordan får vi de aarhusianske borgere til aktivt at donere deres cykler til Cyklus? For at sprede budskabet om det aktive medborgerskab, opererer vi på flere platforme, hvor borgerne også kan donere deres cykler. I forbindelse med opstillingen af vores første stativer vil vi afholde en event på Godsbanen for at skabe yderligere opmærksomhed på ressourcespildet og cykelmaterialernes genanvendelsesmuligheder. Ved eventen forestiller vi os, at der skal opstilles en workshop, hvor borgerne selv kan lege med cykelgenbrugsmaterialer og dermed skabe nyt liv. Så hjælp os med at lege videre, så vi kan stable eventen på benene og sammen med Aarhus borgere skabe alternative løsninger til skrotcyklernes tyranni af Aarhus. Vi håber, vi ses den 1. marts.